Hallo.
Thank you.
سفر و امنی نوتن و آلیم بریم. Til en time her, så tager vi lige lidt eksercis på stedet. Repeterer lidt af det, vi har haft de sidste to mandage. Og så prøver vi lige lidt nyt også med at lære at gøre højre om og venstre om. Så er det ved at være gået en times tid. Så er der pause, hvor kiosken kommer herud. Så kan I købe lidt slik til i aften. Og så når pausen er færdig, så går vi ned og tager lidt mere eksercis ned på stranden. Så prøver du at se om en time nede på stranden. Det er sådan, hvor vi går imellem hinanden. Og det skal nok gå. Godt. Giv magt. Så får han fræk fra. Hænder, dem der ikke har noget i hænder. Sørg for. Læg højre hånd op i venstre hånd. Så knytte hånden, så er det en arbejde. Lidt afstand, den fører. Jeg prøver lige med Jens først, så prøver vi med jer bag mod højre. Så bliver det slags sent lige ud. Og lige præcis på ud, så er det bare at snotte fremad. Det prøver vi. Se, vi er fuldt!
så er det bare hovedet til højre. Så er den rør. Og når det bliver sagt rør, så sidder venstre fod ud til siden igen, og armen op på ryggen. Vi prøver igen. I vagt. Højre. Ret. Det er godt. Katrine! Kig op! Hey! Der er 30 kilo, der skal skraldes. Til hver. Ja, det kan være den bedste. Ja, det er nogen af dem, vi tager til. Jeg kan gøre Come on, man.
står der her. Prøv at have en frem. Slag mere. Herinde, jo. Der mangler du et slag. Ja, det er lige der spids. Prøv at forfra igen. Kan vi stå, når forældrene de kommer, når vi skal lave tattoo? Og det bliver her, vi laver tattoo, og ikke nede på stranden. Ikke sikkert jeres mødre, de gider at gå i deres små søndagssko ude i sanden. Så husk, når der bliver sagt træde an i eftermiddag, så er det her, vi træder an. Præcis sådan, som vi står nu. Jamen, er det ikke plads? Det er plads. Og der kommer ikke flere biler herind. Vi har det plads, vi har nu. Cirka. Så hold øje med, hvem vi står ved siden af, bagved og foran. Det bliver sådan her, vi skal stå. Okay.
sommerferie. Så skal man ned og spille. Got it.